Goddag, min elskede. Goddag, min søde goddag, ven. Og velkommen hjem igen. Ja, tak skal jeg. Nå, hvordan var det så at være inde som soldat? Åh, det var rædselsfuldt. Ja, tal ikke om det. Det gør jeg ikke om igen. Det vil sige det. Jeg har forresten fået uniformen og det hele med hjem. Jeg skal holde mig klar. Det var da en underlig idé, hva'? Ja, ja. Hvad er det for en sjov ting, den der? Er det en bold? Nej, det må du ikke. Du må ikke sådan kaste med. Det er jo en bombe. En bombe? Ja. Må jeg spørge? Skal vi have den liggende her i huset? Så, tag det nu ganske roligt, den pige. Det er jo ikke nogen almindelig bombe. Hvad er det så? Det er en lattergasbombe. Hvordan skal det forstås? Ja, den virker jo sådan forstået, at man smider den over til fjenden, så fuser gassen ud, og så griner fjenden sig ihjel. Ja. Forstår du, man skal bare passe på ikke at røre ved sikringen. Ja. Gud, Arthur. Jeg tror, jeg har rørt ved forsikringen, eller hvad det nu er, det hedder. Ja, den er tom. Den er tom. Den er fuldstændig tom. Der er ikke så meget som en enkelt fnis tilbage i den. Jamen, hvordan i alverden kunne du komme til det? Det vil jeg ikke. Jeg gjorde det jo ikke med vilje. Jeg sidder jo lige og siger til dig, pas nu på, at du ikke... Nej, det er forfærdeligt. Nej, hvad skal vi dog gøre, hva'? Du aner ikke, hvor jeg er fortvivlet. Ja, det er en meget alvorlig historie, den her. Ja. Ja, jeg kan risikere at få livsvarigt fængsel. Livsvarigt fængsel? Du, hvad er der nu? Nej, ja, det er ikke noget, det er bare mit ben. Hvad er der med det ben? Ja, jeg er blevet sparket af et føl. Jeg er så et hesteføl. Nå, ja. Og jeg og lægen har sagt, at benet måske skal sættes af. Nej. Jo. Arthur, ja. Der er noget, jeg må fortælle dig. Vi skal måske flytte. Huset her er ikke mere vores. Huset ikke vores. Nej. Jamen, har du da ikke betalt prioriteten? Nej. Jamen, jamen, jeg har sendt dig penge hjem. Ja. Hvem var det, der givet dem til? Til Gustav. Gustav? Ja. Hvem er Gustav? Det er min elsker. Har du også en elsker? Ja. Det er Gud, jeg har. Jeg har da været ked af dig længe, dit skvært. Og vi skal giftes. Skal I giftes? Ja. Jamen, vi er jo gift. Ja, men vi skal skæles. Skal vi? Hvad skal der så blive om vores søn Hugo? Han var politiet tag. Han var anfører for en bande, der stjal cykler. Det er også takket af den opdragelse. Du har givet ham din dumme. Arbe. Ja, og vil du tro, Arthur, at politiet... Oh, politiet kom og hentede ham samme dag, at din bedstemor døde. At bedstemor døde? Og der var ikke en klinker af. Hør, det er rigtigt, du. Der er kommet et brev til dig. Nå, det kan være. Nej, er det noget sjovligt? Ja! Hvad er det? Møde i morgen tidlig klokken 8 til afsoning af 12 måneders alimentationsbidrag. Så har du også snydt mig? Ja. Åh Gud, hvor er det sørgeligt. Skal vi så ikke hellere flytte sammen alle?